Jeg hedder Liva. Jeg er 10, nej, jeg er 11 år gammel. Jeg har ikke læst hele bogen færdig, men den handler om en storebror og en lille søster. Hans lille søster får et anfald. Og så finder de ud af, at hun har epilepsi. Og så ser hun så en fe, som hun så kan se og høre. Og så tror storebroren, at det er ham, eller at hun har noget tryllestøvfeen, som kan hjælpe med, så hans lille søster ikke har epilepsi mere. Og så kører det bare hele vejen. De kører sig rigtig langt væk og alt muligt. Hvad er det bedste ved bogen? Det er nok, at den handler om epilepsi. Fordi at der er lidt en historie op i, hvad er epilepsi, og hvad den gør og sådan noget. Så man lærer faktisk noget af det. Hvis du kan give bogen stjerner fra 1 til 5, hvor mange stjerner skal den så have? Jeg vil nok sige 5. Hvorfor? Fordi at det der med, at det er sådan en bog, man godt kan lære, men også en bog, som handler om eventyr, men er stadig sådan god på den måde. Der sker hele tiden noget, og den keder ikke nogen, hvor der bare lige skriver sådan, så gik din tur, og så skriver de noget dramatisk, eller så skal man læse helt ind til midten, før der sker noget dramatisk, og sådan noget. Er der noget ved bogen, du ikke kan lide? Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, den er faktisk ret spændende.